Værsgo. Hej, mit navn er Mia, og jeg har valgt i dag at lave en video, fordi jeg stod og skulle bruge en magnetopsamler til at samle skruer og spåner op fra gulvet af. Og jeg gad ikke at bukke mig ned hele tiden, så jeg gik på nettet for at lede efter en, og fandt ud af, at den kostede 2300 plus moms. Så jeg tænkte, det må man kunne gøre billigere og smartere. Så jeg har her en snor med en ringmagnet i på 15x6x6 og en vandflaske. Det var bare lige det nemmeste, jeg kunne finde. Så putter jeg magneten her ned i, sætter låget fast, bare for at snoren sidder fast. Så tager jeg min magnetspåner, skruer, samler dem op her, og når jeg så vil have dem af igen, over skraldespanden for eksempel, tager jeg bare og hiver her. Voilà! En magnet, en vandflaske, et stykke snor.